alle sammen og velkommen på min danske True Crime YouTube kanal. Hvis du er ny her, så er mit navn Lea. Hvis du er en returnerende abonnent, så velkommen tilbage. På min kanal der taler vi om kriminalsager i både indland og udland. Jeg graver ned i sagerne og fortæller historien bag forbrydelsen præcis som den er. Alt hvad jeg deler, fortæller og viser, det er bygget på offentlig information, samt mine egne tanker, meninger og holdninger om den pågældende sag. Så hvis I er klar, så lad os springe ud i det. En ung kvinde var i et parforhold med en 22-årig mand fra Serbien. Han boede hjemme hos sine forældre på en adresse i Nordsjælland. Den unge kvinde fortæller, at deres forhold var ret turbulent og ustabilt, og at den 22-årige serber havde et alvorligt misbrug af det hvide pulver til næsen. Hun fortalte også, at hun har fundet forskellige ting på hans mobiltelefon. Der var ikke nogen detaljeret forklaring om præcis hvad hun fandt, men det plejer som regel at indikere, at vedkommende har svært ved at holde sig til én person. Så i slutningen af september 2025, der beslutter hun sig for at ende deres forhold. Den 22-årige serber, han reagerer ved at starte en fest, som der varer i flere dage. Den 3. oktober, der tropper den 22-årige serber op hjemme hos kvinden, og hun er ikke interesseret i at tale med ham og vil bare gerne have ham væk fra hende. Så hun fortæller ham, at hun er på vej op til sine forældre i Nordsjælland. Men den 22-årige han går ingen steder, og hun bliver overtalt til, at han kan køre med hende derop. De sætter sig ind i hendes bil og begynder at køre mod Nordsjælland. På vejen der laver de et hurtigt stop hos McDonald's i Glostrup. Da de holder ved McDrive, der begynder kvinden at græde, og den 22-årige spørger hende, om hun er 100% sikker på, at deres forhold er slut. Hun bekræfter endnu en gang, at hun gerne vil ud af forholdet, og svaret får ham til at give hende en lussing. Han fortæller hende så, at han har tænkt sig at slå hende ihjel. Den unge ekspedient hos McDonald's var vidne til episoden, men lød som ingenting. Den unge kvinde hun var bange og ville rigtig gerne ud af bilen, men hun er fanget og kunne intet gøre. Hun ser bare hans blik, det bliver meget mørkt, og han beordrer hende til at køre ned i et meget mørkt område. Den unge kvinde hun nægter, så da de begynder at køre, der tager han så hårdt fat i rattet, at de kører ned ad Vibeholms Allé, hvor der er meget mørkt. Bilen stopper, og den 22-årige mand, der næsten er 2 meter høj, han flår hende ud af bilen i hendes hår. Derefter der gennembanker han hende så voldsomt, at hun får et blackout og falder om på asfalten. Pludselig der kan de høre en stemme lidt længere nede ad gaden. Det er en 62-årig mand, der er ansat hos PostNord. Han står i hans arbejdstøj og råber til den 22-årige, at han skal stoppe med at slå på hende. Og hvis han vil slå på nogen, så kan han slå på ham. Den 22-årige serber råber tilbage til ham, at kvinden er hans kæreste, så han kan gøre ved hende, hvad han vil. Derefter der tæsker han løs på kvinden igen. Den 62-åriges forsøg på at hjælpe kvinden får den 22-årige serber til at tvinge kvinden ind i bilen igen. Han træder på speederen og ræser direkte mod den 62-årige mand med ca. 50 km i timen. Han kører direkte ind i den 62-årige mand bagfra, og hele førersiden på bilen bliver knust. Kvinden formår at komme ud af bilen, og den 22-årige han kører væk fra gerningsstedet. Kvinden og nogle vidner de løber hen for at hjælpe den 62-årige postmand. Skaderne på den 62-årige mand er hjerteknusende. Man kan se hans kranie er knust, og der siver gul væske ud af hans hoved. De lægger ham op på siden, og han forsøger at kommunikere, men det kommer kun ud som en mumlen. Postmanden han blev ukontaktbar, og de var alle overbevist om, at han var ved at miste livet. De prøver desperat at redde ham, mens der bliver ringet efter politiet og en ambulance. Pludselig kan de se nogle forlygter fra en bil, der nærmer sig, og de alle sammen de tror, det er politiet eller ambulancen. Men de tog fejl. Det er den 22-årige serber, der er vendt tilbage, og om muligt der er han mere aggressiv end før. Han parkerer bilen og stiger ud og går hen til postmanden, som ligger på jorden og svæver mellem liv og død. Han kalder den 62-årige postmand for en luder på arabisk og spørger vidnerne, om han er død. Da de svarer nej,
der tramper han postmanden gentagne gange i ansigtet lige under hans øje. Vidnerne prøver at få ham væk fra den 62-årige postmand, og den 22-årige han går fuldstændig amok. Med vold der tvinger han kvinden ind i bilen igen, og derefter der kører han direkte hen over postmanden, som ligger på jorden og kæmper for sit liv. Han sætter derefter bilen i bakgear og vælger at bakke bilen hen over ham også. Kvinden sad i bilen og var skrækslagen. Hun kunne høre postmandens knogler brække. Tilbage ligger postmanden hårdt såret og bevidstløs, mens den 22-årige han kører væk med kvinden. Hun spørger ham panisk, hvad fanden han har gang i, og han svarede, at han bare havde kørt over den 62-årige 2 gange, og hvad problemet var ved det. Derefter der ringede han til en ven og forklarede, hvad der var sket, mens han grinede. Og han fortalte sig samtidig, at bilen den altså var ødelagt. Det skal lige nævnes, at inden den 22-årige han forlader gerningsstedet, der truer han alle vidnerne til stilhed ved at fortælle dem, at hvis de fortæller noget som helst til politiet, så skal han nok finde dem og plaffe dem. Politi og ambulance de ankommer på Vibeholms Allé, og den hårdt sårede postmand bliver bragt på hospitalet i kritisk tilstand, hvor lægerne de kæmper for at redde hans liv. Senere samme nat der bliver den 22-årige anholdt, efter han har sat kvinden af hos hendes forældre. Han blev dagen efter fremstillet i et grundlovsforhør, og han blev varetægtsfængslet under mistanke for grov vold, da dommeren ikke fandt bevis for et drabsforsøg. Politiet har efterfølgende oplyst, at sigtelsen senere blev udvidet og nu lyder på drabsforsøg. Den 22-årige er stadig varetægtsfængslet, og det er ikke første gang, han er blevet idømt fængsel. I 2023 blev han idømt 1,5 års fængsel for blandt andet grov vold. I 2025 fik han 60 dages fængsel for det, der bliver kaldt for almindelig vold. Han har tydeligvis ikke lært en fløjtende fis, og nu er han sigtet for drabsforsøg. Ifølge kvindens veninder, der er hun dybt traumatiseret og går rundt som en zombie. Hun kan ikke sove, hun kan ikke finde ro, og hun lever i angst. På de her billeder, der kan man se nogle af hendes skader. Hun blev også tæsket så voldsomt, at hendes brystimplantater de sprang. Kvinden udtaler, at hun skylder den 62-årige at fortælle præcis, hvad der skete den aften, for han reddede hendes liv, men har muligvis mistet sit eget, eller kommer til at leve med alvorlige men efter at være blevet kørt over gentagne gange og trampet i ansigtet. Hun er dybt knust og er meget bekymret for den 62-årige postmand. Jeg håber inderligt, at kvinden hun får den hjælp, hun har brug for. Der er ikke nogen mennesker, der fortjener den behandling, bare fordi man vil ud af et forhold. Det er jo fuldstændig vanvittigt. I går fik vi så at vide, at den 62-årige postmand han stadig er i live, men han stadigvæk har meget, meget alvorlige skader. Skaderne beskrives som omfattende og livstruende, og ifølge anklageskriftet har den 62-årige fået alvorlige blødninger i hjernen. Han har skader i begge hjernehalvdele, brud på flere halshvirvler og brysthvirvler, samt ribben og kravebensbrud. Der er også konstateret skader på hans lunger, og det fremgår, at han kun overlever, fordi han hurtigt modtog behandling. Udover det, så har den unge kvinde også mistet et drengebarn i uge 17 på 21 cm og 130 gram. Det viste sig, at hun var gravid med den 22-årige serber, mens volden den stod på. Men for en god ordens skyld skal det også lige nævnes, at den 22-årige serber ikke vidste, hun var gravid. Men det undskylder ikke volden på noget plan overhovedet. Som altid har jeg tanker, meninger og holdninger i sager som denne. Og det første jeg vil nævne, det er den 62-årige mand. I mine øjne, der er han en ren superhelt. Han er 62 år og havde mod til at bede en 2 meter høj mand om at stoppe med at banke en kvinde. Og hvis han ville slå på nogen, så kunne han slå på ham. Jeg tror, de færreste ville have haft mod til at prøve at få sat en stopper for en næsten 2 meter høj voldspsykopat midt i et raseriudbrud. Jeg har den dybeste respekt for den 62-årige, og Gud hvor vil jeg dog inderligt ønske og håbe, at han overlever og slipper uden varige men, så han kan vidne imod den 22-årige serber og få sat ham bag tremmer eller i forvaring i rigtig mange år, eller endnu bedre, helt ud af landet med indrejseforbud. Mine tanker går ud til den 62-årige mand og hans familie.
Men lad os lige et kort øjeblik vende tilbage til den 22-årige voldsmand. For mig der lyder det som et forsøg på æresdrab. Hans kæreste fortæller ham, at hun vil ud af deres forhold, og hans respons er så, at han vil tage hendes liv. Hvad fanden sker der for ham? Det her det er Danmark, det er ikke Mellemøsten. Han fortæller også den 62-årige mand, at hun er hans kæreste, så han kan gøre ved hende, hvad han har lyst til. Nej, han kan sgu ikke. Det han gjorde den aften, det er umenneskeligt og direkte dyrisk. Han føler hverken empati eller sympati for nogen som helst andre mennesker end sig selv. Da han forlod retten efter grundlovsforhøret, der var han simpelthen så flabet. Han var lettet og ønskede folk i retten en rigtig dejlig formiddag, da han gik ud af døren. Hvor provokerende kan du være? Jeg håber i den grad, han bliver mentalt undersøgt, og de beholder ham bag tremmer eller i forvaring i rigtig mange år. Han er lige præcis sådan en type, der ikke skal gå frit omkring i Danmark, for det er han alt for farlig og utilregnelig til. Der er så mange menneskers liv, der bliver ødelagt af meningsløs vold. Vi læser om det hver evig eneste dag, og det er spalte op og spalte ned. I det her tilfælde, der har vi en ung kvinde, som følger hendes veninder render rundt som en zombie. Hun lever i angst og er dybt traumatiseret. Hun var gravid med en 17 uger gammel dreng, som lå og voksede inde i hendes mave. Men han overlevede ikke på grund af al den vold, hans mor blev udsat for. Så har vi en 62-årig mand, som stod og kiggede på, at der var en mand, der gennembankede sin kæreste og bad ham om at stoppe. Han ligger nu på hospitalet og kæmper for sit liv, med alvorlige skader i hans hjerne, samt utallige brækkede knogler. 3 familier er dybt påvirket af en mands handlinger, og for hvad? Fordi hans kæreste vil ud af forholdet. Laver du sjov med mig? Det er jo fuldstændig sindssygt. Hvad helvede tænker han på? Det er alt, hvad jeg har at dele med jer i dag. Tusind tak, fordi I så med, og jeg ser frem til at læse, hvad I har af tanker i den her sag. Indtil den næste video, pas godt på jer selv og hinanden. Hej hej.